har været i Thailand og købt de her slik til mig, til os. Tusind tak, de der begge. Og der er 8 slikposer. Og de er forskellige smage, og vi skal give det 1 af dårligste, og 10 er det bedste. Så lad os bare til at komme i. Okay, du må godt starte, fordi du er gæst. Første gæst. Hvad vil du gerne vælge? Det der. Okay. Det er watermelon. Der står watermelon. Watermelon på engelsk og melon på dansk. Yes. Så det skal vi smage på. Ja, lad os bare se. Kom igen. Okay, og de bare ser bare egentlig bare sådan en lille pakke. De ser bare sådan her ud. Ja. Og de er bløde. Ej, de er bløde. Ej, ja. Det er helt vildt bløde. Okay, altså 3, 2, 1. Smager ikke af noget. Det er lidt stærkt i det. Synes du? Jeg kan heller ikke lide det, men jeg giver det 1. Jeg kan høre det. 2. Næste jeg skal have, vi skal smage på, er noget, som jeg elsker. Det er min yndlingsfrugt, derfor tog jeg det. Det er mango. Så skal vi bare ja, det er det. Jeg hader den, den er mega dårlig. Okay, og de ser bare sådan her, der står mit mad. Jeg glæder mig. Gør du ikke også? Jo, men jeg glæder mig til, hvad det smager af. Og det er meget hårdt end den anden. Ej, jeg kan slet ikke åbne det. Og den ser bare som her ud. Ja. Okay, skål. Skål. 3, 2, 1. Meget godt. Hov. Og det er meget dårligt. Stokken er det min yndlingsfrugt, kan jeg ikke lide den. Hvad synes du, Laura? Kan du lide den? Ikke så godt, men jeg giver den 4. 5. Det er Lauras tur. Jeg vælger den her. Der står Taro. Jeg troede, den der smagte godt mere også mig. Mango. Jeg skal det. Ja. Jeg kan ikke gå over med smagen med mangoen. Det smager ost. Okay. Det ser sådan her ud. Jeg giver dem 1. Hvad smager den ikke? Jeg kan ikke lide den. Der vil jeg give 2. Nej, faktisk 0. Jeg giver 0. 0. Min tur til at vælge. Og det hedder Lychee. Så dårligt smager mango. De ser sådan her ud. Det ligner det samme som de andre. Okay, 3, 2, 1. Jeg giver det. Jeg kan ikke lide. Den smager virkelig af noget dårligt. Jeg vælger for dig. Jeg vælger banana! Og det ser sådan her. Og sådan her ud. 3, 2, 1. Jeg kan ikke lide. Det smager banana, men jeg kan ikke lide det. Men jeg synes, der er blandet med noget, som jeg ikke helt ved. Jeg giver det en 8. Gør du?
så noget dårligt nu. Det er noget, som der ligner ost. Her. Det hedder durian. Durian. Du gør det. Jeg kan allerede lugte et andet, der lugter dårligt. Det er helt fint. Okay, tag en. Det ligner ost inde i pakken. Den ser sådan her ud. Den lugter. Ej, så ikke. Jeg synes, det er brug for vand. Hvad er ost? Ej, giver den 0. Og smag. Det smager mega dårligt. Og det lugter. Ja. Din tur til vælge. Jeg vælger Majs. okay. Kort. Det er kort. Kort. Det betyder majs. Korn. Og så sur. Har du også? Ja. Jeg håber ikke, den smager godt. Pakken ser sådan her ud. Sådan her. Ligesom de andre. 1, 2, 2, 3, nu. Jeg giver den 2. Den er faktisk lidt god. Det smager bare af majs. Noget majs, som det smager. Jeg tror, det smager godt. Den er helt fint. Jeg gav den 2. 1. Jeg troede, den var god som dårlig. Der er en sidste pakke tilbage. Kokonut. Okay, der står kokonut. Den er hård. Wow. Den er rigtig hård. Jeg kan godt lide den. Jeg giver den 10. Den er bedre end de andre. Jeg synes, det er det samme. Hvorfor kan jeg ikke lide dem? Jeg giver det 1. Jeg giver den 10. What? Okay, nu ved vi, at vi ikke kan tegne. Ja, helt sikkert. Jeg ved ikke, hvis den her video bliver god, fordi vi giver den næsten kun 1-0, og vi snakker næsten aldrig. Ja, fordi vi smager ikke så godt. Hun er virkelig dansk og smuk pige her. Meget smuk pige her. Hun er en rigtig pige her. Tak for at I så med. Husk at abonnere. Og husk at like. Og husk at skrive nogle kommentarer. Hej!